Hvad angår økonomiens område, så blev det pålagt mig at skrive et digt om valutabalancen. Eller valutaunderskuddet hed det jo. Dengang var der heller ingen balance. Det er ikke så længe siden, jeg skrev digtet, men ikke desto mindre, så er valutaunderskuddet steget betydeligt siden. Dengang var det 6,5 milliarder. Hvad det er i dag, kan det ikke betale sig at sige. Fordi det stiger, mens man siger det. Og jeg vil ikke tale usandt. Det var 6,5 milliarder, så det kan vi lige så godt fastholde som symbolsk beløb. Om det er 6,5 milliarder eller 24 milliarder, det rager ikke os. Det er jo ikke os, der skylder den væk, det er jo staten. Det kan vi da være ligeglade med. Staten må klare sine problemer, så skal vi nok klare vores. Så jeg starter i det små, og jeg tænker, jeg må hellere for overskuelighedens skyld. Det gør de altid på fjernsyn, når de skal forklare økonomien. Så starter de helt nede fra bunden, ikke? Så jeg starter helt nede ved børnene, og så bygger jeg det langsomt op. Om der ligefrem kommer en vision ud af det, det ved jeg ikke. Men det kommer til at nærme sig. Digtet hedder Mig og 6,5 milliarder. Hvis jeg skylder min datter 6,5, får hun dem straks. Hvis jeg skylder købmanden 65 kroner, får han dem snart. Hvis jeg skylder bilværkstedet 650 kroner, så betaler jeg også, selvom checken er dækningsløs. Hvis jeg skylder skattevæsenet 6.500 kroner, så får jeg en ordning. Hvis jeg skylder 65.000 kroner på mit hus, så er jeg idiot. Det skulle være det dobbelte mindst. For så skylder jeg ikke skattevæsenet mere, end jeg kan betale værkstedet kontant. Og så siger man, at penge kun er penge. Nej, klatgæld, det er en æresag eller en retssag. Prioritetsgæld, det er vejen til lykken. Statsgæld, det er samfundets grundvold. 6,5 milliarder, og det hele kører videre. Penge er overhovedet ikke penge. Penge er forskelle indtil videre. Og fiktion. Sæt din selvangivelse til Statens Kunstfond. Økonomi, det er løgn og orden, og altså kunst. Men 6,5 milliarder, ja undskyld. Jeg synes, så store beløb er ufolkelige. De er udemokratiske. 6,5 milliarder, hvor man ligesom selv hen i det billede. 6,5 milliarder, er der overhovedet en gud for oven, som har råd til Danmarks sag? 6,5 milliarder. Og hvem er jeg? 6,5 milliarder. Man tager sig til hovedet og ryster det. Ikke en klink. 6,5 milliarder. Hold kæft. Stik mig en tier. Men 6,5 milliarder, det er 1000 kroner til hver. Sådan cirka. En hver. Fra vugge til grav. Og 1000 kroner, det er straks mere dansk folkestyre. Og dansk parlamentarisme og udsyn. Ja, ja. 1000 kroner, det er ligesom straks mere mig. Og last og bræst og tæring og næring og samme hammel og alle for en, som i krigens tid mor Danmark for folket du. Hvad min datter har sgu da ikke 1000 kroner. Det er der ret mange børn, der ikke har. Mange kan ikke engang tælle til 1000. De gider ikke i hvert fald. Det er det samme hele vejen. Når alt kommer til alt, så er der nok alligevel ikke mange, der har 1000 kroner sådan uden videre. Det er mest banker og virksomheder og selskaber. Men de har ikke noget køn. Hverken det ene eller det andet. Så de går fri. Man skulle have været en bank og ikke en pik. Man skulle have været DFDS og ikke far. Man skulle have været Jysk Telefon og ikke 06-85-13-61. Man skulle have været Tryg Danmark og ikke 22-07 vandretsfrej 14-01. Så er det underskud på 6,5 milliarder ikke engang nok. Det bliver ikke spor bedre ikke af den grund. Det bliver bare ikke værre.
Vi bevarer ligesom Gud de arbejdsløse og akkordræset, manglen på børnehaver og frihed og vuggestuer, vantrivelsen blandt de gamle og børnene og mødrene, torturen af asfaltarbejderne og de sindslidende, et pladerhumanistisk tv, en borneret venstrefløj og alt det for 6,5 milliarder. Fedt Jørgensen. Hvorfor ikke sige rent ud, at svaret på alle spørgsmål er kaos? Og at de 13 uheldige halve milliarder, som en fri konkurrence og en privat ejendomsret koster, de afdrages hver dag af børnene og kvinderne og lønarbejderne og de handicappede og de gamle og de syge. Alle dem, vi ikke kan eksportere. Hvorfor ikke sige rent ud, at hvis det for eksempel kniber med kødeksporten, så må vi undvære kød i alle danske hjem. Hvorfor ikke sige rent ud, at hvis vi afskaffer p-pillen, så har vi kød nok alligevel?